Det har været varmt i dag. Meget varmt, men vi har været ude i formiddags. Når du henter dit barn, er det vigtigt, at du siger farvel til personalet. Så ved personalet, at du har hentet barnet. De klarer det fint. Inden du går, skal du kigge på informationstavlen eller spørge personalet, om der er særlige meddelelser. Det har jeg. Du skal vide, at Vestbyens børnehus har besluttet, at den, der henter et barn minimum selv, skal være 10 år gammel. Det er dejligt at blive hentet af mor eller far efter en god dag i børnehaven. Der serveres morgenmad for børnene indtil klokken 8. Derudover får børnene kun medbragt mad. Derfor skal du sørge for at medbringe madpakke til dit barn. Madpakkerne skal være sunde. De må ikke indeholde slik, mælkesnitter, kiks, kage, chokolade og yoghurtprodukter. Børnehaven har en frugtordning, så børnene får frugt. Børnene drikker mælk og vand. Når dit barn starter i børnehave, forventes det, at barnet viser initiativ til at spise selv, at dække bord og rydde op. Marley, er du her? Emma, er du her? Børnehaven skal være med til at gøre dit barn klar til at gå i skole. Derfor skal dit barn i løbet af sin tid i børnehaven lære at gå på toilettet og at kunne lytte til andre mennesker. Jeg var at du så en farlig tiger ude i Havnstrup. I må have set nogle flere dyr. Mødte i Laura. Den kan I bruge, ikke? Er du ikke sulten? Barnet skal også selv kunne tage sit tøj af og på. Det er vigtigt, at du også derhjemme lader dit barn hjælpe til. Det er svært, Lukas. Vil du ikke hellere have sådan en, som Sirven har? Hvad siger du? Børn bliver glade af at kunne klare mange ting selv. Nej, prøv lige igen. Ja. Grøden og gryden og skolen og sko. Børnene har mulighed for at sove i børnehaven. Børnene er ude hver dag. Derfor er det vigtigt med det rigtige tøj. Børnehavebørnene har deres egen legeplads, der er omkranset af et hegn, så børnene ikke løber ud på vejen. Personalet holder øje med børnehavebørnene, når de leger udenfor. Der bliver indkaldt til regelmæssige samtaler, hvor forældre og personale snakker om, hvordan det går med barnet. Vi snakker lidt forskellige praktiske ting. Hvordan har I med det? Ja, kom med. En kop kaffe? Ja, tak. Peter, du har noget saftevand? Det er vigtigt, at du kommer til samtalerne, så du kan følge med i, hvordan det går med dit barn. Hvis du ønsker en samtale om dit barn, er du altid velkommen til at få en samtale. Informationstavlen hænger ved garderoben. Her finder du information om særlige arrangementer, fødselsdage og udflugter. Det er vigtigt, at du kigger på informationstavlen hver dag. Hvis du er i tvivl, så spørg personalet.
I filmen har vi set, hvordan børnene sover, spiser og leger, når de er i Vestbyens børnehus. Det er den, du ved. Det er sammen gode venner. Gode venner. Vores kendetegn er mangfoldighed, leg, liv og læring. Vi vægter højt, at børnene lærer at vise respekt og forståelse for hinanden. Vestbyens børnehus har en daglig leder, der træffer beslutninger vedrørende den daglige ledelse af institutionen. Lederen samarbejder med en forældrebestyrelse. Du er velkommen til at komme med idéer, forslag og synspunkter til bestyrelsen. Når du henvender dig til bestyrelsen, har du mulighed for at være anonym. Bestyrelsens medlemmer kan du finde i informationsfolderen. Et godt forløb er afhængig af et godt samarbejde mellem forældre og institution, og derfor er du også velkommen til at opholde dig i institutionen, når du har hentet dit barn. På den måde kan vi lære hinanden bedre at kende, så vi sammen kan skabe de bedste rammer for dit barns udvikling. Vi glæder os til at lære dig og dit barn at kende. Velkommen til Vestbyens børnehus.